Hvad står der? Det kan du se. Hvad står der? Success is temporary. Loyalty is forever. Okay. Det er alvorligt. Ja. You could be younger. You could be 16. Yeah. You get lots of clicks. I'm barely legal. Can you see now? Did you do it now? No. Yes, you broke it up. Hvad skal du puste lys ned, Kevin? Ja, hvad er her? Så du kigger på din storebrors ekskæreste. Og jeg ved, hvem du er. Jeg har hørt set dig. Vi har været på Bakken, vi har spist bøfsandwich, og vi har været biografen og se Batman. Der er ikke noget at grine. Det er alvor, det her. Ja. Det er fucking alvor. Ja. Altså. Det går ned i dag.